Ved du, hvor stor en andel af befolkningen, der er introverte? Det er 30-50% af befolkningen. Det vil sige en tredjedel eller halvdelen af din familie, dine kolleger og dine venner. Du forbinder det sikkert med generthed. Det har jeg selv gjort, men generthed, det er en pinefuld lidelse, hvor man frygter andre folks domme over en. Introverte lider ikke. Vi vil bare gerne have lidt mere ro i hverdagen, end ekstroverte vil. Vi har brug for ro til at tænke, vi har brug for ro til at arbejde, og vi har brug for ro til at genoplade batterierne, når vi har været sammen med mange mennesker. Men vi elsker mennesker. Vi elsker vores kæreste, vores nære venne, vores familie og vores børn. Men vi bliver trætte og ineffektive i åbne kontorlandskaber. Der er simpelthen for mange indtryk til, at vi koncentrerer os. For at give et godt svar på et spørgsmål, har vi brug for at tænke først. Lige 5-10 sekunder for at skabe forbindelse til hukommelsen. Dagen efter en fest, hvor jeg tit skal ud af vennerne, fordi jeg tog snigeren hjem. Men jeg sniger mig ikke hjem, fordi jeg keder mig. Jeg sniger mig hjem, fordi at jeg er overstimuleret og drænet af small talk. Men hvorfor har introvert det på den måde? Og hvorfor er ekstrovert lige modsat? Og hvorfor misforstår ekstrovert og introvert tit hinanden? Det er det, jeg vil fortælle om nu. Først så skal vi se på, hvordan introverte er fysisk forskellige fra ekstroverte. Dernæst skal vi se på, hvordan samfundet har brug for introverte. Og til sidst så vil jeg argumentere for, hvordan en ekstrovert kan have gavn af en introvert. Mit navn er Susie Bay Schmidt. For cirka 6 år siden fandt jeg ud af, at jeg var introvert. Og det var en stor lettelse for mig, fordi nu vidste jeg, at min væremåde ikke var en lidelse, jeg skulle af med. Den er i stedet et vigtigt personstræk, som jeg skal udvikle og gøre stærkere. Og nu er det blevet min opgave at hjælpe andre introverte til at nå samme forståelse. Så hvorfor har ekstrovert altid et flot svar lige for hoften, imens introvert skal have tid til at tænke, før de kan svare? Gennem en PET-scanning af voksne introverte og ekstroverte har man fundet ud af, at introverte og ekstroverte bruger forskellige blodbaner i hjernen. Introverte, de bruger en lang indre blodbane, som har at gøre med langtidshukommelsen og planlægning og problemløsning. Og ekstrovert, det bruger en kort ydre blodbane, som har med sanserne at gøre og korttidshukommelsen. Ro af langtidshukommelsen gør, at man skal tænke for at tale, som er tilfældet for introverte. Og brug af korttidshukommelsen gør, at man skal tale for at tænke, som er tilfældet for ekstroverte. Hvorfor er det så, at introverte har brug for ro, og ekstroverte har brug for fart? Det er fordi introverte og ekstroverte har forskellige følsomheder over for dopamin. Dopamin er den neurotransmitter, der motiverer mennesker til handling. Dopamin motiverer mennesker til handlinger, som fører til følelsen af succes, og handlinger, som fører til følelsen af lykke, og handlinger, som fører til følelsen af kærlighed. Det er dopamin, der gør mennesker risikovillige. Dopamin gør os vedholdende, og dopamin gør os handlekraftige. Man kan både få for lidt og for meget dopamin. For meget dopamin kan give angst og paranoia, og for lidt dopamin gør man, at man bliver deprimeret og handlingslammet. Adrenalin hjælper dopaminen frem. Introverte har allerede en stor mængde af dopamin i hjernen. Adrenalin medvirker til, at der bliver tilført endnu mere, og det gør, at introvert bliver overstimuleret. Det er derfor introverte foretrækker et roligt tempo i hverdagen. Det er derfor introverte er konfliktsky, og det er derfor introverte ikke bryder sig om at tage risici. Ekstroverte derimod har en mindre mængde dopamin i hjernen. Og ekstroverte har brug for adrenalin for at få tilført dopamin. Derfor skal ekstroverte have små kick i hverdagen for at få adrenalinen op at køre, og de kick får ekstroverte igennem at mødes med mennesker, de får dem igennem oplevelser, og de får dem ved at tage risici. Og fordi at ekstroverte har brug for adrenalin, så kan ekstroverte være konfronterende. Følsomheden over for dopamin forklarer i høj grad, hvorfor at introverte og ekstroverte tit misforstår hinanden. Introverte kan ikke forstå, hvordan ekstroverte altid kan køre i højeste gear uden at blive drænet for energi.
Og ekstroverte kan ikke forstå, hvordan introverte kan være rolige og alene og koncentreret lang tid ad gangen, uden at blive deprimeret og handlingslammet. Hvorfor har introverte og ekstroverte forskellige følsomheder over dopamin? Det er naturen, der har skabt os sådan, fordi enhver dyreart har brug for både krigere og vogtere for at overleve. Introverte er vogterne. Introverte er stille og tålmodige, og derfor kan introverte sidde i vagtårn i timevis, spejde efter fjenden og advare flokken, hvis de ser dem. Introverte er vedholdende nok til at sidde med øjnene i et mikroskop i dagvis, bare for at forstå reaktionsmønstret på en bakterie. Og derfor kan introverte opdage en dødelig epidemi, før den bryder ud. Introverte er observerende. Og bare ved at observere to ledere tale sammen og opdage misforståelser imellem dem, kan introverte stoppe en krig for at bryde ud. Men når fjenden alligevel kommer ind i lejren, når epidemien alligevel bryder ud, eller krigen starter, fordi lederne var forvredet til sig fornuft, der har vi brug for de ekstroverte. Ekstroverte, det er krigerne. Ekstroverte kan agere i nuet, så når fjenden når lejren, så er de ekstroverte, der bekæmper dem. Ekstroverte tilpasser hurtigt omgivelserne, så når epidemien bryder ud, så er de ekstroverte, der først finder en ny måde at leve på. Ekstroverte får energi af adrenalinen, så når krigen bryder ud, så er det de ekstroverte, der løber forrest. Introverte er eftertænksomme og forsigtige, og ekstroverte reagerer og tager risici. Derfor siger man, at det er de ekstroverte, der fik os ind i krisen, og det er de introverte, der må få os ud igen. En, der har været god til at hjælpe folk i krise, er Moder Teresa. Gennem hendes godhed, hendes respekt og hendes menneskelige indsigt har Moder Teresa hjulpet og rørt ufattelig mange mennesker i dyb krise. Menneskelig indsigt er noget, mange introverte besidder. Derfor er vi gode til at lytte til andre, derfor kan vi læse mellem linjerne, og derfor er vi gode til at hjælpe andre, især de ekstroverte. Det er vigtigt, at ekstroverte har introverte blandt vennerne eller familien, fordi ekstroverte har brug for at tale, for at tænke, og introverte har ro til at lytte. Og hvad sker der, når en ekstrovert ikke kan få sit kig udefra? Så kan en introvert lære ham at få det gennem hans tanker. Vi kan lære jer rigdommen i at forestille jer det, I elsker allerhøjest, og få glæde af det, selvom det ikke er til stede lige nu. Det er igennem introverte, at mennesker har fået nogle fantastiske historier for jer. Historier som Den Lille Havfrue, Harry Potter og Ringenes Herre er alle opfundet introverte. Det er relativitetsteorien af Albert Einsteins og Apple Computers. Den første Apple Computer blev lavet af Steve Wozniak og ikke Steve Jobs. Så stregen i sandet er, at introverte de bidrager med forsigtighed, eftertænksomhed og kreativitet. Jeg håber, at du er blevet klogere på introversion, og at du ser det som et positivt karaktertræk. Jeg håber, at de introverte, der har lyttet med, har fået en større selvrespekt. Og så håber jeg, at alle, der har lyttet med, vil starte fremmende tiltag for introverte. For eksempel ved at italesætte det på arbejdspladsen eller i skolen. Tak for jeres tid.